Velkommen til værkstedet. Hvis man bruger de her anbringningsbøjler til drikkeventiler, så kan man komme ud for, at de bliver utæt. Lige der ser en lille pakning hernede i den anbringningsbøjle. Det man kan gøre, det er, at man tager den større pakning, og den passer lige ned oveni, og så kan man sætte den fast. Og den holder betydeligt længere tid.